Gotta stay fly, get the jet, I gotta stay high. High up like a la la la. Ain't nothing here that my money can't buy. Dolce, Gucci and Louis V. Yak so big I could live in the sea. You for real? You can't see me. In these zero frames the whole world changed. Mad picture. Det er et godt arrangement, og jeg synes det er dejligt at komme her og få et godt smil på sådan en fredag. Det var rigtig fedt at få vasket bilen. Kanon idé. Det er så fedt. Nu skulle jeg altså lige have vasket og støvsuget min bil for første gang meget længe, og så tænkte jeg, nej, der står en masse Hawaii-folk, og der er en masse kø, men så gør de jo arbejde for mig. Det er så fedt. Tak til jer på Viby Gymnasium. Det er en del af skolen. En litterær happening. Det er en del af skolen. Okay. I vil lære at styre virksomhed, okay. Ja. Nå. Ja, okay. Hvad synes I om det? Det er sgu fint. Godt. Det er rigtig meget at gøre her. Skal du spørge om noget, eller hvad? Hvad så? Er det fedt at få støvsuget sin bil? Ja, det er rigtig lækkert. Fredag. Ja, det er rigtig lækkert i bil. Det er fandme en service, man sætter pris på. Man bliver rigtig glad. Fik det lige et smil frem? Ja, det gjorde det i hvert fald. Det er noget, der redder min dag. Det var godt. Ja. Fuck, du selv. Fedt at få vasket sin bil. Super duper, det var.